Velkommen til. Hvem er den grønneste kandidat? Den grønneste kandidat. Jeg hedder Markus. Karoline. Mika. Vurdering. Olena. Jeg hedder Digte. Vi stiller alle sammen op til byrådet, og alle kandidater derude, de elsker at sige, de er grønne. Men hvem er egentlig de grønne kandidater, og hvem er egentlig klimasvinerne? Det er det, vi skal finde ud af i dag. Så derfor så har vi taget TV2's quiz med. Er du et klimasvin? Er I klar til det? Vi er så klar. Jeg er født klar. Ja. Klar. I den grad. Meget klar, tak. Jeg tror, Olena er godt kørt allerede som veganer. Men Ja, hun tager altid det ordentligt på arbejde. Eller cykler. jamen, vi må jo finde ud af, for det første spørgsmål er jo faktisk, hvilken transport bruger I dagligdagen? Jeg har en fin cykel, og jeg elsker at køre på den, men den kører nok ikke lige så meget, som den skulle. Så jeg må nok skrive mig på bilen. Ja, jeg må indrømme, at jeg har en bil. Men det er en elbil. Ja, det vil jeg sige. Jeg kører også bil, men det er en elbil, som jeg har med min husbåd. Det er simpelthen min sådan set. Ja. Jeg kører i bil, men jeg kører ikke ret meget, fordi som pensionist, så behøver man ikke tage på arbejde hver dag. Jamen, så jeg er jo aktiv modstander af, at alle partout skal have en bil. Så jeg har hverken kørekort eller bil, og når jeg skal på arbejde, så tager jeg bussen. Ja. Og ellers så cykler og går jeg alle vejen. Det synes jeg er dejligt. Så får jeg også motion. Jeg tror, at du ligger bedre i svinget, end jeg gør, fordi jeg kører på arbejde. Der er ikke så langt. Jeg arbejder i Hillerød, men jeg har en del møder ud af huset, så jeg er nødt til at have bilen med. Så, Og er det så en elbil i mindste? ja, jeg tror bare, jeg tager den så. Så det gav dig 184. 184 CO2-ekvivalenter. Uha. 19.041. Au. Okay, jeg tror, hvis vi Jeg allerede tænker, har, hvis jeg bliver borgmester, så har jeg råd til en ny bil. så får du en elbil. Elcykel. Ja, en cykel. Elcykel. Hele vejen rundt, som Fredensborgsborgmester i øvrigt. Han har jo ikke kørekort, han cykler overalt. Men jeg kan sgu ikke rigtig se, der står en valgmulighed, der hedder elbil. Nej, det Hvad kan er jeg det for ikke. noget snyd? Hvis du klikker på den, så kommer der Okay. Hvis jeg klikker på den? Nå, Ja, så kommer der okay. forskellige valgmuligheder. Ah. Super, Så okay. jeg kører i elbil. Nå, næste spørgsmål. Hvor ofte og hvor langt rejser I på ferie? Ja, jeg rejser en del på ferie, når jeg kan slippe afsted med det. Så jeg ligger nok på den her, der hedder 2 gange, inklusive nogle bilture til Europa. Hvad med dig, Svend? Jeg flyver 1 gang om året. Den har jeg jo også været lidt bekymret for. Jeg er jo lige kommet hjem fra USA. På bryllupsrejse. Det var da dejligt. Ja, det var meget dejligt, men ja, jeg er desværre en kæmpe synder på den her. Hvorfor var det, vi gjorde det igen? Jeg tror, jeg er på den, der hedder en oversøgsrejse om året, eller cirka 6 små flyrejser om året nok, desværre. Ej, der tror jeg, jeg er lidt bedre. Der er du bedre. Altså, maks 2 flyrejser om året, fordi jeg skal jo passe mit arbejde, ikke? Og så et par bilture i Danmark. Okay. Jamen altså, jeg cykler bare til Frankrig. Nej, dog ikke. Der må jeg nok erkende, at jeg tager flyet lidt for ofte måske. Det kunne være rart, hvis flyrejser var grønne, ikke? Men jeg er meget inspireret af dem, der tager togrejser og sådan noget. Det vil jeg gerne blive meget bedre til at prioritere, eller tage Flexbus til Berlin eller et eller andet. Det er også sygt. Jeg tror faktisk ikke, det kom i førersædet bare med det her et svar her. Yes! Det er fordi, jeg har så kedeligt et liv. Nå, nu har jeg måske en fordel som eneste mand i det her selskab, for nu handler det om, hvor meget tøj vi køber. Jeg køber kun et par gange om året, men vi slider det jo op. Vi går ikke og køber nyt. Til gengæld køber jeg det samme. Vi køber det. Præcis. Så jeg har sådan 5-6 skjorter i samme farve. Nej, vi har 2. Jeg køber i hvert fald ikke så meget tøj, jeg ved ikke. Hvor står I? Det synes jeg faktisk heller ikke, jeg gør. Jeg er god til at bruge det samme i mange, mange år, og Ja. prioritere kvalitet over kvantitet. Jeg køber faktisk ikke særlig meget tøj så tit, men så til gengæld er god kvalitet, så det holder længe. Jeg siger, jeg køber mest genbrugstøj, sjældent helt nyt. Det fik jeg 40. Jeg køber kun nyt et par gange om året. Måske jeg bare skulle tjekke ud af quizzen. Ej, du har lige fået point for Ja, det er rejse, også ikke? rigtigt. Ja. Altså, jeg kan jo godt komme længere op. Jeg har faktisk lige været i genbrugsforretning, fordi de havde halv pris, så tænkte jeg, kunne godt gå ind og købe på sko. Det er første gang. Ja, ligger du på? Ja, køber nyt tøj eller sko flere gange om måneden. Ja. Det Den går. gav 1.200 derovre. Den har jeg glædet mig til. Hvor ofte spiser du kød, og hvad spiser du mest? Jeg er vegetar, så den er meget nem for mig. Den er meget simpel for mig. Jeg er veganer. Altså, jeg mangler pesketaren, men jeg har jo været veganer, men jeg snupper vegetaren. Du nupper vegetaren. Ja. Nu bliver det hårdt, ikke? Jeg må sige 4 dage. Kødfrit 4 dage, det er helt sikkert. Ja, men jeg spiser jo gerne kvierne nede fra Usered Ådal. Det er en favorit. Der er en forening dernede, der passer på den. Så ikke alene, så passer de på Ådalen.
de leverer også kød, som jeg nyder at spise. Jeg er jo ikke selv veganer eller vegetar, men det er min hustru. Så der er jo også en del kødfrit derhjemme. Så jeg tænker måske, at jeg må lægge mig på den, der hedder kødfrit en dag om ugen og forskellige kød de andre dage. Det tror jeg passer meget godt. Det kom jeg dårligt ud af, det kan jeg godt mærke. Og hvor ofte køber I elektronik eller mobiltelefon? Så lidt som muligt, vil jeg sige. Altså, jeg hader, når jeg skal have en ny mobil. Så kun når jeg kommer til at tabe den i toilettet og ikke når at fiske den op, inden den er gået helt kaput. Nå, men jeg er faktisk også på den første mobil. Ja, det er jeg også. kun, når den er gået i stykker. Når den går i stykker. Den plejer at holde så lang tid, det Ja, tager. jeg er helt enig. Jeg tager også kun mobilen, når den går i stykker. Der er faktisk på samme hold med jer. Jeg Og plejer... 10 kunder så i stykker. Nå. Det er jo faktisk et helt andet spørgsmål. Nej, jeg har faktisk haft den her i 4 år nu. Det synes jeg selv er godt klaret. Jeg vil sige, at jeg har klaret det okay. Jeg kan godt tage min telefon. Men til gengæld så kan jeg også rundt med dem i lang tid, selvom skærmen er ødelagt. Jeg har lige købt et meget stærkt cover, så det skulle sikre det. Nu er vi gode alle sammen. Dens batteri er dog godt nok ved at være godt nok slidt op. De kan skiftes. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Bæredygtighed, ikke? Hvilket elektrisk udstyr har du derhjemme? Ja, der er jo en, der siger forskellige elektriske apparater, både nye og gamle, og tv og køleskab og kummefryser og støvsuger. Jeg er på hele listen. Jeg synes, vi har, hvad vi har, uden at overdrive. Så jeg tager en god middag, tænkte jeg. Men jeg tager det, der hedder de A-mærket. Jeg har kun de A-mærket, fordi de er bedre. Vi har faktisk en del elektriske apparater derhjemme. Vi har dog ikke vaskemaskine, den er fælles. Jeg har ikke nogen vaskemaskine, der deler vi med boligblokken. Jeg har forskellige elektriske apparater, og jeg siger ikke, hvad det er for nogen. Nej. Ja, men jeg er nok også på den midterste der. Altså, jeg har da et tv, og vi har da et par bærbare computer, men ellers har vi ikke ret meget andet. Vi har ikke nogen opvaskemaskine, vi har ikke nogen kummefryser. Er ikke nogen opvaskemaskine? Nej, vi vasker der i hænderne. Er det overhovedet mere godt? Bruger man ikke meget mere vand så? Det tror jeg ikke. Jeg har faktisk ikke nogen anelse. Men altså med en familie med børn, der er jo også en Playstation, og der er jo også et fjernsyn, der sniger sig ind på børneværelser. Så og det der med at slukke for dem, så der er noget at arbejde på. Jeg har ikke jacuzzi. Nej, det er svært. Nej. Nej, det kunne have været meget lækkert. Ja, ikke? Altså i vores Userød Kongevej lejlighed. Det er ikke nogen kummefryser. Det ved jeg sgu ikke, om det var op til lokalplanen. Det må bare være lidt om. Så kommer vi til den sidste, og det er jo varmeforbruget. Hvor stor er boligen per person? Jamen vores er 60 kvadratmeter, divideret med 2 personer. Det er faktisk det samme. Vores er 65, og vi har også 2. Der skulle jeg højt. Jeg har 100 kvadratmeter, og den er jo gammel. Jamen jeg bor også i sådan en gammel bygning her. Er den godt efterisoleret? Det er sgu ikke. Så er der til gengæld fjernvarme. Det har jeg heller ikke. Når fjernvarme, det har vi. Jeg er så heldig at bo i en nyere bygning og har fjernvarme. Jeg tror, vi har fjernvarme. Altså, jeg bor jo ud til en kommunalvej, og der er ikke rullet fjernvarme ud. Så jeg har stadig gasfyr. Det bliver lidt svært at skifte over, når jeg ikke har noget, jeg kan koble på. Jamen den må jeg også tage på mig i virkeligheden. Ja, det er faktisk min fejl grundlæggende. Ja. Jeg vil virkelig gerne have nogle af de der nye termostater, man kan få, som man kan styre via sådan et smart system. Så sparer man på varmeforbruget. Det gode er jo, at det kan godt være, det er min fejl, at du ikke har fjernvarme. Men det er dit CO2-regnskab, det rammer. Så har vi fået et resultat. Jeg er en klimaengel. Nej! Med 2,83 ton. Jeg er 7. Jeg er på 6,28. Jeg er en klimaven. Jeg har også en klimaven 4. Jeg er bare gennemsnit. Gud, jeg vandt. Du er bare gennemsnit. Fantastisk. Jeg er som gennemsnitsdanskeren, kan jeg selv se her, med 7,3 ton CO2. Jeg tror slet ikke, nej. Nej, du vil ikke sige det? Men jeg kan sige, det er mit varmeforbrug, Markus. Det er varmeforbruget. Okay, Ja. der skal nok komme på sagen. Men det jeg så mest ud på, det er ferie. Hvad med jer? Nej, bilkørsel, den slår altså tungt. Den største post, uden tvivl, det er ferie. Og jeg troede egentlig, jeg var god med sådan en, som både havde elbil og også havde en kone, der var vegetar. Så det er altså resultatet her. Vi har klimaenglen, så har vi gennemsnitsdanskeren her. Og så har vi en person, hvor jeg har noget arbejde i at forbedre hendes resultat i virkeligheden. Ja. Hvis jeg bliver genvalgt. Nu må vi se. Men jeg synes, det var sjovt og øjenåbnende i virkeligheden. Tankevækkende, ja. Ja. Tak, fordi I hoppede ind til, hvem er den grønneste kandidat. Jeg vil gerne sende en opfordring videre. Andre partier, se om I ikke også har lyst til at tage den her quiz. Og så skal vi se, hvem der i virkeligheden er hele denne her valgkamps grønneste kandidat. Tak for i dag.